Hvis du så min sidste video, så ved du, at min søster, hun er altså gravid. Og mine damer og herrer, hun har endelig skudt ham ud. What did he say? Det var slet ikke sådan med en. Hun er født en lille sød dreng, han hedder Alvin. Mine damer og herrer, hils på min nevø, er det så. Skriv velkommen her i kommentarfeltet til mit nye familiemedlem. Jeg har lidt overvejet at lave sådan en video, hvor jeg skal passe min nevø en hel dag, for det tror jeg kommer til at gå 100% meget galt. Så giv den her video et kæmpe stort fedt ulækkert like, hvis du gerne vil have sådan en video i fremtiden. Men hvis du undrer, hvorfor der er flag over alt det hele lejligheden, så er det fordi, at tvillingerne lige har fødselsdag. Hvad fanden skal der ske i dag? Jeg skal lave så fucking... I dag skal vi lave TikTok-mad part 100. Vi skal lave fucking meget mad i dag, og mine damer og herrer, morgenmad er dagens vigtigste måltid. Derfor skal vi selvfølgelig have pizza i en kop. Ja, man kan lave pizza på 2 minutter, så det skal jeg da 100% prøve. Det vi skal bruge til at lave pizza i en kop, det er brune, mælk, olie, pizzasauce, bagepulver, øst og mel. Og jeg har altid tænkt over, hvorfor de laver sådan en mel i sådan en fucking pappark, fordi at altså, det falder ud jo. Det er så dumt lavet, altså der er jo hul på den jo, altså der er mel overalt, men der er også mange ting, jeg ikke forstår. Jeg forstår heller ikke, at McDonald's laver papsugerør for at spare plastikken, men så den der halløj, man lægger oven på koppen. Den er plastik, så laver du den pap, og så laver sugerøret fra plastik. Der er ikke noget klammer end at putte sådan en papsuger ind i munden. Kæmpe sidespor, lad os få mixet de her ting sammen og lave en dej i en kop. 4 spiseskefulde med mel, en knivsvis bagepulver, salt, mælk, olie og mix. Så langt så godt, vi har vores dej nu her. Vi skal bare have noget pizzasovs, noget ost og noget pepperoni ned i den her. Cause I can't let them take my soul. Nah, no. Oh, I can't let them take my soul. Jeg har lige været lidt fræk at putte noget oregano oven på den her, lige til sidst. Den skal have 1-2 minutter i mikroovnen, alt afhængig af det i mikroovnen. Så jeg ved ikke lige, hvad det betyder. Let's go. Au, okay, den er pisse fucking varm. Au, okay, det ser sindssygt godt ud, det gør. Det værste er, at dejen den virker sgu sådan helt okay. Sygt, man kan lave det i mikroovnen. Altså, det ser helt fint ud. Pizza i en kop, skål på det. Altså, det smager fucking godt. Det smager som de der frysepizzaer, man putter ind i mikroovnen i sådan 2 minutter. Dem, som man fik på SFO'erne. Vi havde de der pizzaer på mit gymnasium. Det smager sygt meget som dem. Jeg er virkelig overrasket over, at dejen er sådan så færdig. Hvis du har lyst til pizza, men ikke magter at lave din hjemmelavede pizza, eller magter at bruge penge på det, så lav den i en kop. Prøv lige at se brødet en gang. Altså, det ligner jo rigtig brød, men det har bare været i mikroovnen. Møj frøderen. Hvis du gerne vil have nogle flere madvideoer her på kanalen, så subscribe til mig, hvis du ikke har gjort det. Den røde knap lige hernede. Tryk på den, så den går, og så gør du mig pisseglad. Dumplings er en asiatisk forårsrulle, der bare er dampet i stedet for frityrestegt. Google. Vi skal også lave en hjemmelavet dej til de dumplings her. Hvis du har smagt dumplings derude, så ved du, hvor frøderen det er. 300 gram mel og 150 ml med vand. Så skulle man have sådan en rørmaskine, eller hvad hedder det? Det hedder røgmaskine. I ved, hvad jeg mener. Sådan en elektrisk fucker der. Ja. Men det har jeg ikke, så jeg bruger en ske. Så, vores dej, den skal lige stå og hvile lidt i en halv time, tror jeg. Vi skal have blendet nogle porre, men vi har ikke nogen blender. Jeg er en mester med en kniv, så ved du hvad, vi chopper bare dem her op så fint som overhovedet muligt. You naughty, you teasing me. You can tell by how I feel when you hit me. Love, wave. Tell me, can you slide for a real one? Altså, hvis det her ikke ligner noget, der er blendet, så ved jeg ikke hvad. Hold kæft, hvor er det bare fint hakket. Der er åbenbart sygt meget væde i poir. Så det skal vi jo bare lige have sigtet i en sig. Eller siget i en sig. Keep it real with you, I've been in a field in position. Der er gået 10 minutter nu her, hvor jeg ventede på, at de her, de skulle sigtes. Der er ikke sket skid. Så min tanke er at prøve at presse det der vand ud af de poir der. Og der sker bare ikke en skid, altså hvad fanden foregår? Kan I lide det der tørst, til du står om bagved? Så ved jeg også, hvordan vores underbukser sidder nu. Vi skal lave selvfølgelig fyld ud til vores dumplings nu her. Jeg bruger noget hakket kyllingekød. Og vores sigtede porrer, der ikke kommer noget vand ud af dem, men altså vi kører sgu bare i alligevel. Noget salt. Sojasovs, og jeg har ikke nogen anelse om, hvor meget man skal putte i. Jeg tror bare, jeg prøver mig lidt fra. Sådan der. Østerssovs. Og et æg. Sådan er sat ud. Vi skal bare have rørt det her sammen. Det er så nu desværre kommer, det er nu kunsten kommer i at lave dumplings. Vi skal lige have noget mel ud på det bord her engang. Nu er der mel over hele gulvet, det er skidegodt. Det der simpelthen sker her, det er, at vi lige skal have sådan en lille klump af den her dej af. Okay, så skal vi rulle den her ud som sådan en lille, cirkel. Men vi har ikke noget kagerulle. Hvad hedder det der? Vi har ikke nogen kagerulle. Men vi har simpelthen en flaske rødvindsedike. Så det tænker jeg bare at bruge som kagerulle. Er den ikke flot? Nu kommer kunsten, ikke? Det er ligesom at finde sådan en godt klump kød herovre. Der skal også være god meget i, og det skal være lækkert. Ej, hvor blev det grimt. Hey,
for a real one. En halv time efter, og jeg har simpelthen fundet ud af, at det er pisse svært at lave dumplings. Jeg har kun lavet 7 stykker, og de blev kæmpe. Jeg tager en pande her med noget olie på, og de her dumplings her, de skal lige have 2 minutter i olien. Efter det, så skal man hælde en halv deciliter vand ovenpå, lægge låg ovenpå på panden, så de bliver dampet i 10 minutter. Okay, vi kører. Så, vand på. De er færdige, og de er fucking smukke. Lad os spise. Vil lige prøve at se, hvor crisp de er nedunder? Jamen altså, få lige se den farve. Ej, hvor er det smukt. De fik et kvarter i det der dampbad der. Så jeg håber virkelig, at kødet er blevet helt færdigt inde i midten, og at dejen også er færdig. Lad os smage på det. Jeg ved ikke, om I kan se det. Ej, hvor er det lækkert. Ej, hvor er det lækkert. Og det der fyld ind i midten med soja og østerssovs, det smager bare. Altså sådan virkelig asiatisk. Wow. Fuck, jeg er stolt af dem, mand. Ja. Mm. Du har sprøjet lækkert, mand. Fuck, man, hva'? Er det god kød? Ja. Og bunden er helt crisp. Hvor det kan noget, det her. Alvorligt, brødren. Jeg tænker, vi skal prøve at lave sådan lidt sund middagsmad her. Det ser fucking god til gengæld. Vi skal i hvert fald have kogt 2 æg, snittet nogle forårsløg og jalapenos, og så udhulet en peberfrugt. Too cool for the rules, baby, get off of me. Never need no push, I do it all for me. Keep a couple real hitters, got them on call for me. Money move, got it in the market where it ought to be. Der skal slet ikke så mange i, fandt jeg lige ud af. Too true for the flex, baby, don't cap to me. Det gik så galt, det der. Jeg har set sådan en smart trick, hvor man kan gøre det. Ej, hvor var det dumt. Hvis du koger den ikke i 9 minutter, så får du hårdkogt af, ligesom dem her. Og det her, det er blevet lidt smadret, men det er skide godt. Vi skal have choppet dem her op. Let's go. Money moving, got it in the market where it ought to be. Look, papa don't preach, teachers don't teach, niggas gon' reach that. Noget steak bacon, det kan vi klippe i her. Too cool for the rules, baby, get. Creme fraiche 5%, så det ikke bliver så fedtet. Og noget sinup, og hvis du ikke kan lide sinup, så skal du ikke bruge sinup. Never need no push, I do it all for me. Aldrig nogensinde gået ned på salt og peber. Keep a couple real hitters, got them on call for me. Money move, got it in the market where it ought to be. Sidst men ikke mindst, anretning. Og vi bruger så de her peberfrugter her, de her halve peberfrugter, som vores brød for at spare på kløerne. Too true for the flex, baby, don't cap to me. I får simpelthen lidt vasketøj som baggrund igen. Sådan er det, når man bor 4 drenge. Vi skal til det her. Det vil undre mig, hvis det smagte dårligt, vil jeg sige. Ikke så meget fis, bare spis. Ja. Det smager fint, smager dejligt. Jeg vil sagtens kunne få at spise det igen. Fedt, at det også er ikke fedt. Lækkert, der også er sådan meget kalorielet. Så hvis du mangler en idé til en kalorielet frokost, så vil jeg sige, at det her det er sgu rimelig godt bud. Det er virkelig lækkert, at det er så cremet, fordi at man føler, at man æder sådan en usund æggesalat, men du spiser bare 5% creme fraiche. Det mætter virkelig, virkelig godt. Hold da kæft. Vi skal videre til næste ret. Dagens sidste måltid, og vi skal lave hjemmelavede carbonater med hjemmelavede pasta til. Vi skal simpelthen starte med at lave vores hjemmelavede pasta. Jeg håber, det går lidt bedre, end det gik fra Tobias Drøjer. Vi skal ud. Men jeg tror, at jeg godt kan lave den bedre. 250 gram mel og 3 æg. Let's go. Lidt salt lige også. Nej, det løber ud nu. Lad være. Nej. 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 Okay, hvad gør vi? Hvad gør vi? Hvad gør vi? Hvad gør vi? Ej, det er et mess, det her. Hvad gør vi? Okay, ej, det går rigtig galt, det her. Okay, okay, super, super. Hvad gør vi her? Hvor var det overhovedet ikke satisfying, det der? Ej. Så er den simpelthen færdig. Det tog så også kun 20 minutter. Den skal lige have lov til at hvile nu. Jeg ved ikke hvorfor, at man skal lade det hvile. Hvad gør det? Der er jo ikke gær i eller noget. Vi skal have revet en hel masse parmesanost, så let's go. Nå, vi skal have klikket nogle æg ud, og så skal vi have taget æggeblommerne, for det er kun dem, vi skal bruge. Jeg tror desværre, at jeg brugte lidt meget ost, for normalt plejer at være sådan noget flydende noget, men det er bare sådan en klump nu. Det skal nok blive skide godt. Vi skal i hvert fald have stegt noget bacon nu her. Normalt skal man faktisk have bacon i den her pasta ret her, men jeg tænker, at jeg drysser det ud over, fordi man fanden kan ikke lide crisp bacon. Så jeg tænker, hvis man hælder det ned i den pasta ret der, så bliver det sådan helt blødt. Vi skal til pastaen nu her. Den ligger her og hygger sig og hviler. Vi skal rulle den her ud som sådan en lille lang pandekage. Vi har stadig ikke nogen kagerulle, så rødvindsedike. Let's go. Den ser sgu okay ud. Den er fint tynd. Nu kommer tricket, hvor vi sådan skal skære den ud. Men vi skal først have noget mel ovenpå, folde den sammen, og så skære den ud, hvis det giver mening. Ellers så kig med her.
you can tell by how I feel when you in. Nej. Prøv lige kig en gang, så er der fandme hjemmelavet pasta. Det er så meningen, at I lige skal hvile i 10 minutter mere, men nu har det sovet nok, synes jeg. Hvor meget kan I lige fucking hvile? Altså, nu stopper det. Vi skal spise nu. Jeg er sulten, okay? Fordi det er frisk pasta, så skal det åbenbart kun have sådan 2-3 minutter, så jeg tror, pastaen er ved at være færdig. Vi skal have smækket den her sovs her op i panden sammen med pastaen, og skal vi rette rundt. Det her sovs her. Og noget pastavand. Møj. Jeg vil lyve, hvis det her ikke så møgfrøden ud. Altså en hjemmelavet carbonara, hvor alt er hjemmelavet. Undtagen baconen, den har jeg så købt. Jeg har ikke lige selv ud og slagt en gris. Lad os smage på det. Jeg håber, de der pasta også har fået nok. Det kan godt være, det ikke har det. Vi kører. Det er en så cremet pastaret, det her. Altså, den smager bare af parmesan derudaf, men det er frøderen. Den er så cremet, det er helt vildt. Og det fungerer sindssygt godt med de der bacon oppe på toppen, fordi de knaser lidt, så de kan helt sådan bløde og sådan mister smagen inde i pastaen. Det er første gang, jeg nogensinde har prøvet at lave hjemmelavet pasta også. Så jeg vil sige, det er gået ret godt, synes jeg. Wow. Jeg synes også, pastaen har en helt fin konsistens. Den er hverken for hård eller for blød eller noget. Det er også bare en kaloriebombe, det her. Der er rigtig, rigtig meget fedt på drengen. Det er så latterligt frøderen, det her. Det der var bare mel og æg for sådan en time siden. Nu er det pasta. Jeg har spist det meste af det nu. Jeg kan godt mærke, jeg putter rigtig meget ost i. Det bliver lidt for meget til sidst. Men i hvert fald, tusind tak, fordi du så den her video helt til enden. Tjek nogle af mine andre videoer ud. For eksempel de her to. De er ret grinerne, synes jeg selv. Og hvis du er ny på kanalen, subscribe til mig. Sidst men ikke mindst, lad mig dejlig. Mmm!